Nej, vi har været til, der var min søn. Det er deres sødbrød. Ja. Nej, det var det sidste så. Hvad er det for billeder, som det deler? Er det et billede? Hvad er det for et billede? Det var den der, hvor vi bare sad. Der hvor de sidder og ordner, eller? Ja, siger han så. Til fornavn skal det til Stevie og Nemo. Han har hat for nogen. Må man have hat for? Det er fordi glæder man ikke. Hej Peter. Hej. Ja, heller ikke når vi går ind eller sådan noget, vel? Skal jeg lige prøve lige at spørge? Ja. Vi snakkede om sådan andet med fotografering. Når man gik ind og ud, så måtte man godt vise. Så under gudstjenesten måtte man ikke. Nej, der måtte man ikke. Nej. Du er. Hvad Karo? Hvad er det der? Jamen, hvis han er nødt til så skal jeg sgu ikke gå på toilet. Nå, nej. Ja. Jeg har snakket med præsten. Det er bare at gøre det lidt diskret. Ja. Synes du er så fint? Den er blevet flot, hva'? Efter den blev renset lidt. Og jeg vil også gerne have fædrene til børnene kommer op. Så til Jesus gerne så kan se evangeliet os den hellige dåb, hvor I nu gør os til dine børn, og skænker os helligånden med syndernes forladelse og det evige liv. Vi beder dig, tage i nåde mod disse børn, som vi bærer fra helligåndens navn. Og i det lære at holde alt det, som jeg har befalet jer. Og se, jeg er med jer alle dage indtil verdens ende. Og evangelisten Markus skriver, og de bar nogle små børn til Jesus, for han skulle røre ved dem. Disciplene truede af dem, men da Jesus så det, blev han vred og sagde til dem, lad de små børn komme til mig. Det må I ikke hindre dem i, for Guds rige er deres. Sandelig siger jeg jer, den der ikke tager imod Guds rige, lige som et lille barn, kommer slet ikke ind i det.
Og han tog dem i favn, og han lagde hænderne på dem og velsignede dem. Så vil vi nu hjælpe disse børn til hans velsignelse ved at døbe dem i Faderens og Søndens og Helligåndens navn. Og vi vil derfor sammen i ord bekende den kristne tro. Vi forsager djævlen og alle hans gerninger og alle hans væsen. Vi tror på Gud Fader, den almægtige, himlens og jordens skaber. Vi tror på Jesus Kristus, hans enbårne søn, vor Herre, som er undfanget ved Helligånden, født af Jomfru Maria, pint under Pontius Pilatus, korsfæstet, død og begravet, nedfaret til dødsriget, og tredje dag opstanden fra de døde, opfaret til himmels, siddende ved Gud Faders, den almægtige højre hånd, hvorfra han skal komme at dømme levende og døde. Vi tror på Helligånden, den hellige almindelige kirke, det hellige samfund, syndernes forladelse, dødens opstandelse og det evige. Tror du som bekendelsen før lød på Gud Fader, den almægtige, på Jesus Kristus, Guds søn og på Helligånden? Ja. Vil du døbes på denne tro? Ja. Nicolas Jens Schultz Terkelsen, jeg døber dig på Guds søn og Helligåndens navn. Dig ved vand og Helligånden, og skænke dig syndernes forladelse, og styrke dig med sin nåde. Han bevarer dig udgang fra nu og til evig tid. Du må ikke græde. Jo, du skal græde. Far må køre. Hej, hvad var det for en pige, der kom der? Karolina, hvem er det så, der kører traktor? Er det farfar? Hvem kører mere traktor? Polo! Det er Polo! Er det mere, du har sat mand også sådan lige umiddelbart? Det her må også godt. Har vi taget vores kyser derinde og alt det? Ja, jeg tror, de var i hvert fald det, de led der. Ja, de må godt komme i den der Baluro der. Der lå de i hvert fald. Den der. Han kan da plads. Fordi så er det ligesom om, det er bedre. Jeg har bare sat gerne. Det skal der være. Den har. Det er ikke sådan skrald, det er bare sådan. Det er det, jeg siger. Så vil vi bare lige få. Fordi den går
Der er mange, der ligner lidt hinanden. Ja, jeg går derovre, men jeg har også kommet på cirkus. Jeg tænkte, så er du godt. Ja, Er der en i overskud, der ved sted? Der er masser. Hvor mange? Det er mig. Her, jeg har her. En, to, tre, fire. Kager.